Grunden til, at jeg har valgt at tale om det her maleri, er, at jeg synes, det er et spændende portræt, der fremstiller en ung, følsom, androgynt udseende mand. For mig som kvindelig betragter, kan man sige, der indstifter han også nogle drømme, fordi han præsenterer sig selv som en smuk genstand, måske en smuk længselsgenstand. Symbolisterne interesserede sig for kunstneren som seer. Og man kan spørge sig selv, hvad er det så Thorvald Eriksen ser? Måske ser han ind i en ny mands identitet. Måske ser han ind i det kommende århundrede, 1900-tallet, altså det 20. århundrede, hvor at manden bliver, hvad skal vi kalde det, frigivende over for kvinden, sætter kvinden fri. Det er et århundrede præget af kvindefrigørelse og en mere androgyn mandstype, som viger tilbage fra en maskulin kønsdominans, en traditionel patriarkalsk dominans. Jamen, det er den mand, som er manden af det 20. århundrede. Det er spændende for mig som kunstner at se det her værk. Det er spændende at se en klassisk fremstilling af en smuk ung mand, som byder sig til for mig som betragter. Og han byder sig til, fordi han ikke konfronterer mig direkte med sit blik. Han kigger væk, så jeg uforstyrret selv kan se på ham. Det er også spændende for mig som kunstner, fordi jeg jo selv interesserer mig for fremstillingen af manden. I en lang række af mine tegninger og montager figurerer den smukke mand, som jeg selv gør til genstand for den klassiske pen- og bliktegning. Så på den måde kan man sige, at jeg også som kunstner kan relatere til det her billede.